Landsholdskeeper Kain Mortensen mener, der er ændret en smule på forberedelserne til GF World Cup, fordi den i år ligger som opvarmningsturnering for EM på hjemmebane. Vi har gjort det, at vi har udvidet vores træningslejr, selve GF-længden på træningslejren. Der har vi en 4 dage mere, end vi plejer. Det betyder så, at vi har selvfølgelig omkring en 6 træninger mere, end inden at kampene går i gang til World Cup. Det skulle gerne gøre, at vi kender hinanden lidt bedre og løbeværende lidt bedre og laver knap så mange tekniske fejl, når det kommer stykket. Men kan GF World Cup bruges til finpudsning af EM-formen, når den ligger flere måneder fra det store mesterskab? Det kunne være federe, hvis GF den havde ligget lidt tættere på EM, fordi det, så kunne vi have brugt den som en lidt bedre optakt til EM på hjemmebane. Danske kvindelandshold har tidligere været underlegen rent fysisk over for stærke nationer som eksempelvis Rusland eller Rumænien. Men det skal der nu laves om på. Jamen der har vi blandt andet haft noget nyt, indført noget nyt, en ren fysisk træningslejr, hvor vi har knoklet på med ja, en 3 fysisk pas om dagen og virkelig blevet udfordret og presset til det yderste. Der har været meget lærerigt, hvor meget vi egentlig kan presse os selv og hvor alternativt man kan presse sig selv. Og det har så gjort, at man kan sige, at vi har taget nogle erfaringer med os hjem og måske lige ført et ekstra fysisk træningspas på, hvor førhen der havde vi ikke gjort det. Og hvad kræver det så at se Dannebrog stryge til tops ved EM? Ifølge Kain Mortensen, held, kæmpe opbakning for tilskuerne og én ting til. Vores bundniveau skal også være pænt højt stabilt. Så kan man sige, at der er en 2-3 stykker, som i hvert fald skal top og peak til EM. EM-formen er der ikke endnu, men keeperen mener, at en anden form er ved at være på plads. Jamen, jeg synes, at GF-formen den er opadgående. Jeg håber, at vi lige inden for det næste stykke tid lige kan få de sidste ting på plads og lige grave lidt ekstra trin op af stigen. Kain Mortensen mener, at landsholdet kan gå hele vejen. Både nu og ved EM. Og kan I vinde GF World Cup? Ja, det kan vi godt. Og kan I vinde Europamesterskaberne, når vi når så langt? Det kan vi også godt, men vi skal have noget hjælp fra tilskuerne.